Du kender da godt den der drøm om, at man gerne vil lave det perfekte brød, når familie og venner de kommer på besøg. Det vigtigste er, at gryden får lov til at være helt vildt varm. Jo varmere, jo bedre. Så, imens gryden den er bankende varm, så vender vi dejen op i. Det er faktisk meget nemmere, end man skulle tro. Det her grydebrød, det er altså min personlige favorit. Det dufter fantastisk. Prøv at høre her.